I din hjerne, der har du 100 milliarder hjerneceller. De her hjerneceller, de forbinder sig med hinanden. De siger goddag, goddag og laver venskaber i hjernen. De her forbindelser, som vi har så mange af, de opfører sig lidt ligesom en græsmark ville gøre, hvis vi begynder at gå på den. Det er sådan med stier på en græsmark, at dem du går på mange gange, tit og ofte, de bliver tydeligere. De bliver mere markante. De bliver lettere at få øje på, og de bliver også lettere at tage. Man kan jo spørge sig selv, hvor mange gange skal jeg gå på den her sti, før den bliver tydelig nok til, at du kan se, at det er en sti. 5, 6. Kan I se, at det hopper op igen? 7. Når du nu har trampet en sti ret mange gange, så er det sådan i din hjerne, og så er den blevet til et godt stispor. Så er den blevet til noget, du kan regne med. Dengang du lærte at cykle, der var det svært i starten. Så prøvede du lidt mere. Du øvede dig, du øvede dig, og du øvede dig. Og nu kan du formentlig cykle, uden overhovedet at tænke over det. Ja, nu begynder det at ligne noget. Det gør det faktisk. Nu kan du selvfølgelig spørge, jamen Annette, nogle gange er jeg i situationer, hvor der er ikke nogen sti. Jamen så er det klart, så kan man godt blive lidt utryg, lidt usikker. Det er faktisk helt normalt. Jeg kalder det for fremtidståge. Det du kan gøre, det er, at du kan spørge dig selv, hvor er der egentlig nogle stier, som jeg har gået på før? Hvor er der måske nogle stier, som jeg er glad for at gå på? Som jeg har øvet mig på, som jeg er tryg ved? En dreng, der hed Harry, han var ude og løbe sådan et 5 km løb med nogen fra sin klasse. Og det var lidt hårdt. Altså han kunne nok godt have øvet sig lidt mere i forvejen, men han sprang ud i det. Og på et tidspunkt blev han overhalet af de andre fra klassen, og han var sådan lidt tæt på at give op. Han blev meget forpustet, også mere end han havde regnet med. Men han klarede det, han kom i mål, og det var en stor sejr for ham. Og så nogle dage efter, så sidder han så og skal lave matematik, og tænker, jeg bliver aldrig god til matematik, eller det dur jeg ikke til det her. Og så kan man sige, at man kan selvfølgelig godt blive de der følelser, at man kigger ud på matematikken, græsmarken, og så tænker man, hvor starter jeg, slutter jeg henne? Men det, som Harry faktisk gjorde, det var, at han tænkte, hvor er der en sti, som jeg allerede har gået på, som faktisk gik meget godt. Og så kom han til at tænke på det der 5 km løb. Det var nemlig også hårdt. Der var han også udfordret. Og det handler også om at kunne sætte sig et mål. Og så selvom det er svært undervejs, så blive ved. Og vi ved faktisk fra de forskere, der sidder og undersøger, dem der er mega gode, hurtige til matematik, og så dem, der kæmper lidt mere med det, man ved, at den største forskel på dem, det er faktisk, hvor meget de bliver ved. Altså om de synes, det er svært, og så giver de slip på det og gider ikke mere, eller om de tænker, nå for søren, den duede ikke lige, den fremgangsmåde, nu vælger jeg en anden. Og der kan man faktisk godt lære noget af et 5 km løb, også når man sidder og skal lave sine regnestykker derhjemme. Husk, du er ikke din hjerne. Du har en hjerne, og den kan reguleres. Og næste gang du er lige ved at blive rigtig vred, rigtig usikker, nervøs eller ked af det, når du så forstår, hvad der foregår i øverste etage, så kan du gøre noget ved det. Så kan du blive rolig og glad igen.